i denne time. Og hvem er det, vi har her? Hvad? Dacia og Ditte. Dacia og Ditte, er der nogen, der kender de to? Ja. De skal da lige have en hånd, inden vi sætter dem i gang. Yes. Okay, I kender proceduren, og så er det ellers bare 3, 2, 1, nu! Hold nu op, der er fart på det der. Og så indenom, prøv at komme udenom, og der bliver hævet. Yes! Sådan der. Wow. Det var tæt heat. Meget tæt heat. I øjeblikket, hvem er det, der har de bedste tider? Må jeg lige se her. Vi har en på 11:30. Det er Emma. Okay. Det er Peter, der indtil videre har den bedste tid. Nå, hvem skal være med i næste heat? Der har vi dig herovre. Hvad hedder du? Anna. Okay. Anna, nu skal du bare se her, hvis du stiller dig herovre. Wow. Skal lige over og kigge på den her hjemme. Foreningen for cancerramte børn. Husk, støtte. Alle, der har denne ting, kan selvfølgelig også løbe stafet, løb. Men jeg er sikker på, at man altid kan få smilet frem. Det er bare at se lyset i album. Så er det bare fuld fart frem, og jeg kan se, du kan løbe. Jeg kan se, at du kan løbe så vidt i de der staletter. Frikadeller. Hvad hedder du? Amalie og igen. Amalie og Anna dobbelt A. Anna, du har glædet dig til at prøve de der stiletter, kan jeg se. Er det ikke rigtigt? Du har prøvet. Anna, må jeg lige prøve at se. Er det første gang, du prøver på stiletter? Nej, du har prøvet. Du har nogen derhjemme. Okay. Anna, prøv lige at gå sådan, og så prøv at sætte tempoet op, når du nærmer dig dernede, og så løb forsigtigt, når du er heroppe. Husk, at det er på eget ansvar. Er du klar? Okay, prøv. Så kan du jo sætte tempoet op, når du føler, at du er klar til det. Wow, Anna, hun er simpelthen en verdensmester i det der, det må jeg sgu sige. Anna, hun kan det der i et par stiletter, og de matcher oven i købet hendes meget smarte nikkers. Og nu sætter hun tempo, der er fart på hende. Hold nu op. Hun er klar til det 4. heat. Denne lørdag i Glostrup Shopping Center. Yes. 10 over 12 alle sammen. Så er det ud nu. Så har vi simpelthen vinderen, der får lov til at sige high five til Mr. Kibæk. Sådan der. Anna. Er du klar? Sådan. Og Amalie. Sådan der. Godt. Nummer 8 og nummer 7. Må jeg lige høre, hvem tror du, der vinder? Hvem tror du, der vinder? Du tror, det er hende, der vinder? Ja. Jeg er sikker på, at Anna, hun har noget gemt i de der ben der, de der stænger der. Er I klar? Vi skal lige have... Der er kommet en minicrosser ind på banen her. Er der stiletter på dem? Nej. Så skal vi lige have bakket lidt. Det er godt nok en Ferrari, det der af kaliber, du. Ved du hvad, vi kører herover til venstre. Det blå lyn fra Glostrup. Minicrosseren. Lige om lidt, så kommer der sådan 4 stiletter ud på den der, og så hopper den hele vejen ned, og så rundt her. Nå, hvad det er? Vi er klar med Anna og Amalie, og vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1, vi siger go!